Musikhuset i Esbjerg, hvor det fandt sted. Og så spillede jeg så om eftermiddagen og fik anden pris det år. Jeg fik jo ikke første pris lige med det samme. Det kom lidt hen ad vejen. Men første gang jeg var med, fik jeg anden pris, og så sidenhen er det så vokset så større. Så måtte vi så have festen for onkler og tanter en uge senere. Men det gør i hvert fald, at det var en dag, man husker.
Tusind tak, Emil. Jeg ved, det er et vanvittigt svært stykke. Ja, det er det. Men det lød ikke svært, når du spillede det. Okay. Det var en ros. Tak for det. Emil, du er noget så relativt sjældent som en dansk pianist, der går ud og spiller mange konkurrencer. Kan du fortælle lidt om, hvad man får ud af det i sin øvning og i hele processen? Altså, der er jo så utrolig mange klaverkonkurrencer i verden i dag, og man kan måske sige, at hvem der nu vinder førstepris der og der, det bliver ikke så meget bemærket. Men på den anden side, så tror jeg, at det er måske en af de eneste veje, man kan gå mod en stor karriere. Og så selvfølgelig på det personlige arbejde, så giver det ligesom en motivation, man har noget at arbejde frem imod. Og sådan. Ja. Og kan man sige, at Steinway-konkurrencen, det er jo selvfølgelig nogle år siden, det var vist i 01 og 03, at du vandt den, men det har vel også været en motivationsfaktor? Det er sådan set det samme, ja. Man har et konkret mål at arbejde frem imod. Det betyder enormt meget. Altså, ens arbejde bliver mere målrettet, og man lærer meget om sig selv i løbet af det arbejde. Så jeg tror, at konkurrencer er en nødvendighed for pianister i dag. Du skal i hvert fald have tusind tak for spillet. Tak. Emil. Tak til Emil Brysten Jensen. Nu skal jeg lige fortælle en lille historie om den gang, hvor jeg skulle begynde på mit 4. år på konservatoriet i et eller andet sted i midt-90'erne og skulle møde ind efter sommerferien. Der var der blandt de nye førsteårsstuderende, de nye førsteårselever, en meget, meget ung pige på kun 16 år. Hun hed Rikke Sandberg, og hun stak ud af mange forskellige årsager. Hendes alder først og fremmest, men også hendes påklædning og hendes uimponerethed og ikke mindst hendes blændende klaverspil. Vi ældre studerende, vi kunne godt mærke, at nu fik vi kamp til vores hår, og det endda af en ekstremt klaverbegavet og en meget, meget selvbevidst ung 16-årig pige. Senere har Rikke foldet sit talent ud i fuld flor. Hun er blevet kåret af Politiken som årets klassiske musiker. Hendes CD med værker af Brahms er blevet kåret til årets CD i 2005 af P2-programmet Amadeus. Og så modtog hun for et par år siden den ærefulde musikanmelderingens kunstnerpris i 2005. Jeg husker stadig med kuldegysninger dengang jeg hørte Rikke spille Rachmaninov første gang, og det gør hun altså også lige om lidt, når hun som den sidste pianist inden pausen vil fremføre Rachmaninovs transkription over Kreislers Liebeslied. Men inden da skal vi lige høre lidt om, hvad man gør, når man er ude og spille i det danske land på forskellige typer flygler, mere eller mindre gode, og der er en tangent, der pludselig sætter sig fast. Når vi kommer ud og spiller hos pianister, kommer vi ud til en masse forskellige flygler. Og så må man jo tage den derfra. Man kan jo ikke sige, at jeres flyl er falsk og lyder forfærdeligt. Nu tager jeg hjem, jeg gider ikke spille på det. Det kan man selvfølgelig godt, men det ville være en mærkelig stil. Så selvfølgelig kan man kan altid få noget godt ud af det instrument, man nu har at gøre med. Et dårligt flyl kunne for eksempel nemt have en grim klang, simpelthen. Så hvis man spiller for kraftigt, så lyder det bare frygteligt. Og man kan måske slet ikke spille for svagt, for så forsvinder tonerne. Det må man så kompensere for hele tiden. Det kan være, at der er en tangent, der ikke virker. Kan man så tænke hurtigt og lægge melodien en oktav op, for eksempel? Altså, det gælder om at tænke hurtigt og være lidt opfindsom, når man er ude. Og det kan være et mareridt nogle gange, simpelthen. Det kan være en tangent, der sætter sig fast, så den tone bare hele tiden klinger med, ligegyldigt hvad man ellers foretager. Altså, så må man se, om man kan prøve lige at løfte den op en gang imellem. Altså, det er ret vildt, hvad man kan komme ud for som pianist. Men så har vi det som undskyldning, hvis vi ikke synes, vi har spillet så godt. Det musikere elsker jo at skyde skylden på instrumenterne. Til jer kommende unge talenter kunne mit råd være at lytte efter inden i jer selv hele tiden, hvad det er, I har lyst til. Er det klaver, I har lyst til? For hvis lysten ikke er der, kan det sådan set være ligegyldigt. Men når det så er sagt, så skal der øves, og der skal øves rigtig meget. Og der skal også øves, når det er kedeligt nogle gange. Og det er den eneste vej frem. Sæt jer ned og spil.
Jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at blive at skulle spille firehændigt. Ja, jeg tror, at det er sværere at være to, som spiller det samme instrument. Jamen, at spille sammen med min kæreste, det er noget, jeg ikke har prøvet før. Så det vil tiden jo vise, men jeg er sikker på, at vi nok skal få det sjovt. Og hun er jo sådan en flink eftergivende en, så det skal nok blive sjovt. Men her er man så langt nede i det hele, at man virkelig har en mening om hver eneste tone næsten, ikke? Det praktiske vanskeligheder ved at spille firehændigt består jo mest i, hvem der skal være hvor, og hvem der skal styre pedalerne. Vi fordeler det sådan, at jeg tror, Martin kommer til at spille iskanten, og så spiller han cirka herfra og derop til, og så sidder jeg så hernede. Og så styrer jeg pedalen med hård hånd eller fod, eller hvad man nu skal kalde det. Jeg er lidt spændt på, hvordan vi kommer til at håndtere det at skulle spille en koncert. Det bliver interessant. Det gør det. Jeg håber, at vi bliver ved med at være venner. Også for vores datters skyld. Thank you.